Mandag morgen mødte 5 friske kvinder forventningsfulde op på VIA University College, klar til mødet med DTE. Efter arbejdet med at lære hinanden at kende og udfolde regler om det gode gruppearbejde, blev de i alt hemmelighed fragtet til Arendalsvej. I forsamlingshuset på Arendalsvej blev de introduceret til projekt Nærmiljø af de 2 projektansatte Mette og Mia. De blev her præsenteret for 2 problemstillinger. Den første var, hvordan man kunne fastholde aktivt medborgerskab, og den anden var en større inddragelse af mændene i området. Mændene skulle med. Dette satte en stor tankeproces i gang hos de 5 kvinder om, hvad de ville og hvor de ville hen med det. Først bestemte de sig for den første problemstilling, men blev hurtigt enige om, at de fleste idéer egentlig lå i den anden. Og derfra havde de mange idéer, som de til sidst fik samlet i ét. De ønskede at skabe en base for mænd, grundet det, at mændene ikke er synlige i de fælles aktiviteter. For at researche gravede de sig ned i det udleverede materiale og begrundede sit valg på en undersøgelse foretaget på Arendalsvej, som blandt andet viste, at 38% oplever at være alene, selvom de har lyst til at være sammen med andre. Og ligeledes er der 33%, som er utilfredse med områdets mødesteder. Med den viden i bagagen tog de på tur for at høre om områdets holdninger og meninger til ideen. Det var også med fuld bevidsthed om den store mangfoldighed og aldersspredning, at de ønskede at skabe en base for mændene. Basen skal som udgangspunkt ligge i det nuværende kreative værksted. Med afsat i en ugentlig samlingsaften. Dette skulle være muligt at kunne låne stedets nøgle, hvis man altså selv ønskede at arrangere en aktivitet eller manglede et sted at være. Tanken er, at stedet ikke skal opfattes som et sted, hvor aktiviteterne på forhånd er givne, men at det skal være plads til blot kunne samles, for eksempel om en fodboldkamp eller andre ting. For at for mændenes perspektiv skulle blive hørt, vil projektets start blive skudt i gang med en kick-off-aften, for at skabe et ejerskab for mændene, og dermed mulighed for at stille op til bestyrelsen. Dette skulle give brugerne inspiration, således at der kunne blive udarbejdet et idékatalog med idéer. Dette kunne man enten blive udviklet af brugerne selv, eller i samarbejde med dem. Og således kom vi frem til fredag formiddag, og hvor målet var nået, og projektet dermed skulle fremvises.
De 5 kvinder kunne dermed ånde lettet op. De havde været sundhedsfremmende og inkrementelt innovative.